I en verden, hvor eleverne ikke vil være i skole, vil et rygte sende dem på deres livs eventyr, og en pige vil lede dem i en revolution mod systemet. Ej, har I hørt det? At der er 20% chance for, at man ikke kommer op til samtale med Susse Mose, selvom man er meget fravær. Wow. Kan det virkelig passe? Jeg bliver nødt til lige at lave nogle beregninger på det. Jeg har lavet nogle beregninger på, hvad der skal til for, at rygtet er sandt. Og der var 20% chance for, at man var heldig og ikke kom til samtale. Vi er 27 elever i klassen. Og så har jeg lavet den her binominaltest. Her der kan man så se den kumulerede binominaltest. Og den viser, at hvis der er mere end 9 elever, som ikke kommer til samtale hos Susan Mose, så er rygtet falsk, fordi der er for mange elever, som ikke kommer til samtale. Forstår I det? Nej. Så det betyder, at vi nu skal teste det her rygte, så I skal bare sådan set alle sammen gå hjem og lade være med at komme i skole.